Ved foden af Dannebro på en havn i byen Ubernavik er glade grønlændere stimlet sammen. Daniel Blytman er en af dem, hvis nerver sidder uden på den grønlandske nationaldragt. Lidt sommerfugle. Mave og sådan noget. Det er spændende. Vi håber, at vi gør det rigtig godt. Ligesom hans forældre før ham, skal han og koret nemlig byde dronningen og prinskevalen velkommen med sang. Men også for regentparret er første stop på sommertogtet et sted af særlig betydning. Og det er i særlig grad for dronning Margrethe. Jeg kom her allerførste gang i 1960 med mine forældre. Og det var det første by i Grønland, jeg nogensinde besøgte. Så det var noget helt specielt. Mange fra det store distrikt, der strækker sig helt op til Thule, var kommet over land eller per båd og kajak for at hylde deres konge, dronning og tronfølgeren i en hjertelig modtagelse lige frem i sin spontane glæde. Dengang var dronningen endnu prinsesse, og således fik byens skole sit navn. I dag er farverne flere, og det samme er eleverne. Hvilke alder? Det er fra 6 til 15. Er de selv fra Upernavik? Jeg er født i Asiat, men flyttede som 12 år. Jeg har undervist i år i din overrækkelse. En særlig oplevelse blev det for dronningen. Det er ikke til at fatte, at det er 55 år. Men jeg synes, den er jo også blevet meget større, men den er jo vanvittigt velholdt. Det synes jeg i hvert fald. Det er glæde at se. For Daniel Blytman blev sangen et højdepunkt. Nej, det var overvældende, kan man sige. Men også af andre grunde en mindeværdig dag. Det sker jo ikke hver år, at dronningen kommer hertil. Så det er måske sidste gang, har jeg tænkt.